Hej og velkommen til den her video. I kender nok alle sammen min bror Bertram. Han har været med i en masse videoer. Det er min lillebror. Han har været med i det hele. Men der er nok mange af jer derude, der ikke ved, at Bertram han faktisk er på efterskole lige nu. Han har været på efterskole siden sommerferien. Han har bare fået nye venner og gang i den. Så er han jo ikke så meget hjemme jo, som man plejer. Og jeg holder rigtig meget Bertram, fordi han er jo min bror, og han er en good guy. Og derfor har jeg simpelthen valgt at købe en gave til ham, fordi at nu vil jeg gerne være lidt sød mod Bertram, fordi Bertram han har hjulpet mig rigtig meget. Nu vil jeg gerne sige tak til Bertram for at være verdens bedste bror. Og Bert han har simpelthen ønsket sig en iPhone X i 100 år. Altså han har plaget op den så meget. Så derfor har jeg tænkt mig at give ham den. Han kommer hjem fra efterskole i dag, og så giver vi ham den. Vi kører nu af. Pisskoldt. Kæft, det er fedt, mand. Vi er nødt til at gøre et eller andet. Hvordan får vi varme her? Vi skal ud på nogle marker. Er du fart ned? Har den fokuseret på mig? Klar, hvad det er, vi skal i dag, Bær. Hvad var det, vi skulle? Du sagde bare, jeg skulle med og køre. Var det, du sagde? Så... Giver du en shawarma? Nej. Shawarma-grillen. Hvad så? Kan I se, det er min bror? Han er kommet hjem fra efterskolen. Så Albert. Hallo. Albert. Jeg vil gerne gøre lige ind i bilen og gøre. Så vi hygger. Keder os. Keder vi os. Hvad er det? Du åbner, Bær. Ja. Hvad sker der? Hvad er det? Hvad er der, Bær? Kom, fuck it. Hvad står der? Hvad står der, Bær? What the fuck? Hvad står der, Bær? Hvad? Hvad er der? Hvad står der? Hvad kig under den røde telefon, det er en stor skive. Kom. Hvad er der? Tag den. Hvad er det? Læs. Hvad er det her? Bare læs nu. Kære Bertram, jeg savner dig rigtig meget. Huset er så tomt, når du ikke er hjemme. Du er den bedste bror, man kunne ønske sig i hele verden. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle gøre, hvis du ikke var her. Jeg tror, vi glemmer at fortælle det til hinanden nogle gange. Du har hjulpet mig rigtig meget af mange forskellige ting. Og jeg tror helt, jeg glemmer at takke dig for det. Du er den bedste i verden. Elsker dig. Derfor har jeg købt en gave, du nok bliver glad for. Okay, hvad? Kig under puden derovre. Kig under puden, hvad? Kig under puden, hvad? Kig under puden! Så fik Bertram. Jeg overvejede bare at lave en prank på det. Og så skulle du åbne den. Og så skulle der bare være den her i. Så er du nok blevet lidt sur. Ej, hvor nøj. Ja, sådan. Det er nok den bedste brugave. Hvad troede du, far? Jeg troede, jeg kom op og slås med. Der jokede jeg sådan med Albert og sagde sådan, at han skulle købe en til mig eller sådan. Det troede ikke, hvor du fik, ja. Sådan, så da du selv har fået den, var du bare sådan. Og så jeg har gået og sagt til sådan en masse og sådan noget. Bare få den her. Skid og sådan noget. Det mener du ikke? Jo. Er det ikke glad? Nej, hvor er den hvor er fucking nøj. Sådan er det. Det er jul derude. Husk at være søde mod dem, I elsker. Hvor min gave, Bær? Nej. Fuck. Og jeg købte både en til mig og til Bær, fordi Bær han har jo seriøst bare plaget om den her telefon i 100 år. Før den var kommet ud, der var sådan, det var lige da den blev bare blevet annonceret. Så. Du har bare, det var, vi skal slet ikke ud og køre. Nej, det var før, så vi kunne lære det der jo. Der er slet ikke jo filmen eller noget. Du så, jeg troede, så vi kunne lære det der. Vi skal lave en video, hvor vi sidder og keder os. Kan man bare tage det her af? Ja. Er du okay, mand? Det er en iPhone X. Vil du også have en, far? Nej. Jeg tror, far han har ikke reageret på samme måde, som han har fået den. Han kører Samsung. Fucking glad, hvad? Hvad sker der? Hvor er det nøjeren? Det er sgu også fucking fedt. Prøv at høre. Den er til mig, ikke? Det er ikke købt noget sådan nu mig. Det nej, den er til Bertram, og jeg har købt den til dig, fordi at Bær, jeg mener det her. Du har hjulpet mig med så meget, og jeg har bare aldrig nogensinde rigtig sagt tak. Så derfor følte jeg, at nu skulle Bær skulle have en gave. Og han har ønsket sig den her helt vildt sindssygt. Er det rigtigt, Mær?
Yeah. Nu fik Bertens sgu. Det er jo jul for helvede. Det er jo tidlig julegave. Det er ikke engang jul endnu. Ej, hvor nej. Yes!